min rejse efter de største smagsoplevelser begyndte med tog gennem det skotske højland. Jeg havde hørt nys fra kongen om en bonde ved navn Jack, der skulle have groet nogle sælsomt store grøntsager, som jeg måtte smage. Dernæst drog jeg mod de stormfulde nordirske kyster, for der at beskue med mine egne øjne den gigantiske kalmari, en udsøgt delikatesse. Derfra drog jeg med skib via de gamle slaveruter mod det Indiske Ocean. Sømænd på de egne fortalte om væsener i dybet, og sandt som sagt, efter ugers dykning, hvor jeg næsten havde givet op håb, så jeg dem endelig, så smukke og uskyldige. Det var ingen sag at fange dem. Og hvis det ikke havde været for min trang til at finde de forsvundne templer i det tibetanske højland, kunne jeg være blevet der og fisket for evigt. Min guide, en ung munk, viste mig vejen, der startede ved Buddhas finger. Bagved var det ubetrådte land, der hvor der på kortet står, her er drager. Og smagsoplevelser ingen mand har turde drømme om.